Nej, det er de to, der sidder hernede, fordi på lørdag bliver skruet op for lyden på Østre Gasværk i København. Manny Spinks kommer nemlig forbi, iført blandt andet 500 papirflyver og et væld af dødningerhoveder. Hvad ligger ud på, det skal vi snakke mere om. Godmorgen, Lars Kåler, Østre Gasværk. Og hvad skal vi sige, Mads Brøbæk Jørgensen, hvem er det, siger folk så? Manny Spinks. Manny Spinks. Godmorgen og godmorgen. Velkommen. Tak. For lige at sætte alt på plads, for hvad du er for en fyr, så lad os lige prøve at se et uddrag af, fra din video, Smoke a Flower. You need to smoke a flower every day. You know what I mean, mate? Come on, come on. You need to smoke a flower. Perfectly every day. Plastic men have plastic minds. What about their eyes, boy? You got your fingers way wild when you move your feet. You got your fingers way wild when you move your feet. You got your fingers way wild when you move your feet. Your fingers where you want them when you move your feet. You got your fingers, you got your fingers where you want them. Got your fingers, you got your fingers where you want them. Got your fingers, you got your fingers where you want them. Got your fingers. Du har inviteret Manny Spinks til sommerens sidste, eller sæsonens sidste gæstespil. Ikke sommerens sidste, det skulle det være. Sæsonens sidste gæstespil. Og det er blandt andet, fordi du har set hans videoer. Ja, det er det da. Ja. Altså, jeg skal jo ikke lave noget, kan du nok se. De har jo lavet det hele selv. Ej, det er fordi, jeg synes, at deres musik er meget inspirerende, ikke? Og de har ligesom i forvejen noget, der bød ind på teaterscenen, synes jeg. Ja. Så jeg synes, der var muligheder i masser af hans orkester. Det er fordi, der er så meget, der er meget visuelt i det. Ja. Er det du så for dig?